velkommen til den her video. Mit navn er Softball, og jeg husker at give et like altså nu. Men i dag skal vi vise mit værelse. Ja, så det kan vi lige se her. Der er, kan jeg ikke lige tænke, sådan der skrivebord. Og det er lige rodet op på det. Nej, det har jeg faktisk ikke. Det er noget Lego. Det er min lillebror, så jeg bruger det faktisk ikke mere. Så det har jeg bare. Og så er der jul. Ja. Der er seng. Det siger, at det er min seng. Og der er faktisk ikke så meget mere i den her meget, meget korte video. Men jeg kan i hvert fald huske, at vi kan sidde og... Jamen, der er faktisk ikke mere at lave. Og det er det. En lille værelsesvideo-agtig ting, så jeg husker at give et like. Jeg vil helst ikke have nogen dislike, men det skal jeg ikke bestemme. Bare gøre det, hvis I har lyst. Så helst like op. Det bestemmer jeg ikke. Men så der kommentere. Og bagefter I har kommenteret, abonner. Og hej hej.